Når du skal ud og købe et nyt køleskab, fryskab eller kølefryskab, så noget af det første, du skal tage stilling til, det er, om du skal have et, der er fritstående, et til integrering eller et til indbygning. Hvis vi starter med dem, der er fritstående, jamen, så har vi et skab her. Det er pænt på alle tre sider. Det kan du stille lidt, som du har lyst til. Du kan også, hvis du har lyst, putte det ind i et, ind i et køkkenskab. Du skal bare være opmærksom på, at den typisk vil være et par centimeter bredere end de skab, der er beregnet til at putte ind i køkkenskab. Så det er i hvert fald en rigtig god idé, mål efter. Hvis vi tager dem, der er beregnet til indbygning, så vil de altid have en pæn front, typisk i hvid, sort eller stål. Og de, dem kan man selvfølgelig sige, der er beregnet til standardskab, men igen, det er selvfølgelig en god idé at måle efter. Hvis vi tager dem, der er beregnet til, de, de integrerer bare, så betyder det, at, at man skal skjule den i sit køkken ved at putte en pæn køkkenlåge på. Køkkenlåge, det er ikke noget, der følger med. Det er noget, du skal købe ved din køkkenleverandør. Har du yderligere spørgsmål til indbygning, integrering eller til fristående, så er du velkommen til at ringe til mig eller mine kollegaer eller også sende en mail.